집에 콘트라. Velkommen til Idrætshøjskolen Bosei. Yoroshiku onegaishimasu. Idrætshøjskolen Bosei er en dansk idrætshøjskole, som har et japansk twist og har et fagudbud, hvor vi tilbyder japansk, og vi tilbyder kampkunst, judo, taekwondo og karate. Og derudover har vi en masse outdoor, og vi har en masse boldspil og en masse svømmeaktiviteter. Grunden til, at jeg har valgt en idrætshøjskole, er fordi, at jeg egentlig ikke har nogen... Altså, jeg har en masse interesse for faglige fag også, men jeg synes, jeg har fået det fra gymnasiet. Nu vil jeg egentlig gerne bare dyrke mig fysisk, og så komme ud og gøre det med en masse andre mennesker, som gerne vil dyrke noget fysisk. Jeg har judo, taekwondo, capoeira. Det var faktisk på grund af japansk, jeg tog her til højskolen blandt andet. Jeg synes, det er et spændende sprog, og jeg hører meget japansk musik. Og så blev jeg bare endnu mere motiveret, da jeg havde besøg af japanere i starten af semesteret. Det motiverede mig rigtig meget til, at vi lærer mere. Vi har en udveksling med Tokai University. Hvert semester er vi ude i 10 dage og besøge dem og besøge Japan, besøge den japanske kultur. Og de kommer så også her med et lille elevhold, som besøger også en måned, hvor vores elever får den rigtige japanske kultur ind under huden, når man kan sige det så. Nu sker der en masse i Østasien, og det er vi alle sammen begyndt at få øjnene op for. Det er jo fuldt moderniseret samfund i Japan, men på nogle helt andre præmisser, med nogle helt andre traditioner. Og det er jo også noget, det eleverne kan tage med herfra. De har både den danske kultur med sig, men så kan de også lære en helt ny tradition. Det er rigtig spændende, og det er et eller andet sted grundstenen i vores japanske del på højskolen. Jamen, højskolen her er oprindeligt et gammelt tuberkulosesanatorium og blev så overtaget af en japansk universitetskæde. Og det er egentlig en meget sjov historie, fordi at deres stifter, Matsume, har gået på højskole i Danmark i 30'erne og blev meget bidt af den bevægelse. Og det spændende ved det er jo, at han så kommer her og har behov for at have en kostskole, hvor japanske elever kan gå, tage japansk studentereksamen. Skolen lukker så. Da den så bare står ubrugt, så giver Tokai University skolen til den danske højskolebevægelse for 1 krone. Derfor prøver vi nu at drive en dansk højskole med et japansk twist. Jeg er meget interesseret i kampsport, og så er det den bedste skole i Danmark, man kan tage på. De har nogle af de bedste trænere i hele Danmark overhovedet, og nogle steder også i hele Europa. Og så kan jeg komme til at have kampsport 12 gange om ugen. Vi har jo, som vi selv vil sige i taekwondo, Master Ko som vores taekwondo-guru her. Han har været landstræner igennem mange år, og folk kommer simpelthen stadigvæk og besøger ham og træner under ham, selv når man har været elev for 20 år siden hos Master Ko. Han har sit eget tempel, Master Ko, og er en af dem, som har bragt taekwondoen til Danmark. Derudover har vi en ungdomslandsholdstræner i judo. Vi har en højt gradueret karatelærer, Kale Larsen. Vi har Garden of Pain, og det er en del af karate-træningen, fordi grunden til, at det hedder Garden of Pain, det er, fordi vi styrker vores hænder og håndled. Derfor at hærde vores kroppe, så vi bliver stærke, fordi vi skal kunne tåle i karate, skal vi kunne tåle en masse slag og spark og stød og alt det der. Og som vi siger, så er det bedre, at vi bliver slået og har ondt i dojoen frem for uden for dojoen. Derudover har vi sådan små fag som capoeira, hvor vi har en brasiliansk fyr, der hedder Tissio, som sørger for det. Udover vores kampsport og udover vores japansk, så har vi en masse små fag. Vi har en outdoor-linje. Vi slackliner i dag, hvor vi spænder en snor op i mellem 2 træer, 8 meter op cirka, og så skal vi kravle op og gå på den. Jeg er rigtig bange, jeg har højdeskræk, virkelig højdeskræk. Når man så har prøvet det, så er man sådan helt stolt bagefter. Er hvide klar? Og blå er klar? Ja. Kajakpolo er jo sjovt, fordi der man sidder i en lille kajak og med en bold, og så gælder det faktisk bare om at få scoret, og det kan gå ret voldsomt for sig en gang imellem, fordi at den, der har bolden, må angribes af alle de andre. Skubber du den ind på lårene, og så kører du op og griber den på skuldrene. Vi har en health and fitness linje, som er meget besøgt, og vi prøver så at komme hele vejen rundt om health and fitness, så det ikke kun bliver fitness, så vi ved, hvorfor vi gør det og hvordan vi gør det, og også hvad kosten betyder.
som vi selvfølgelig også bruger, når vi skal styrke til de mere krævende kampsporte. Så har vi en masse filosofifag og debatfag, som vi kalder højskolefagene også, om man kan sige det sådan. Dobbelt, okay? Jamen læringsmiljøet på sådan en højskole, det er jo specielt. Man er sammen med mange mennesker meget tæt, og det vil sige, det stiller jo nogle krav til det at være menneske. Og det stiller ikke kun krav til, om man er god til japansk eller til karate, men det stiller nogle krav til, om man er god til at behandle sine omgivelser anstændigt. Og hele den pakke, som man egentlig får med i sin udviklingsrygsæk, det er jo det, som højskolen drejer sig om i virkeligheden. Så det er jo det, vi håber på at give vores elever. Der er jo et citat, der siger, jeg ved faktisk ikke, hvad jeg har lært, men jeg vil ikke undvære et eneste sekund.